Kasper, kan du præsentere dig selv og dit hold? Ja, i spillet hedder jeg Kadian, og jeg repræsenterer organisationen Oxzone. Vi er samlet af til Blast, mig, Vester, Cube, Fonne og Cider. Og 4 af os stammer, som de fleste nok ved, fra Source af. Og så kommer Emil Cider fra 1.6 af. Og vi fandt sammen stille og roligt, efter at 4 af os Sourcer havde søgt i noget tid, så fandt vi ud af, at Emil han ville være den, der kunne bringe det mest positive som sidste mand. Okay, hvad er jeres forventninger så til The Blast? Altså, vi har ikke spillet så meget sammen her op til lanet, men vores forventninger er at nå en top 8, som så vil sige at gå lige over vores seed. Hvordan har lanet så været indtil videre? Altså, det har været et rigtig nice lag. Jeg har også været til de 4 foregående, og indtil videre har det været rigtig fedt, udover at det har taget lang tid at blive stemplet ind. Men ellers har det været rigtig cool. Altid et nice crew, der er her. Hvad er planen så efter The Blast? Jamen, vi har jo kvalificeret os til Superserien, hvor vi skal spille sammen med 7 af de andre bedste hold, der er i hele Danmark. Og der er forventningen selvfølgelig først og fremmest at overleve, men at hive en lille kanin eller 2 op af hatten og lave et godt resultat. Og sidste ord er dit? Jamen, jeg vil gerne takke Oxzone for at sende os afsted her til LAN. Super dejlige mennesker. Og så vil jeg bare sige held og lykke til alle de andre hold, der deltager her til LAN.